Hvad sker der, mand? I dag er jeg taget til Ørbæk-markedet. Det er pisse mudret, men... Det lægger man sgu ikke mærke til efter et par bajer der. Er det ikke der er Husum? Garanteret. Kan jeg få en autograf der? Hvis du vil. Jo tak. Kasper. Ja. Autografer. Yes. Husi. Hvad er det her, mand? Den her, den står til 700 kroner. Nu stopper det kraftedeme. Hvad fanden med det? Er det dig, der sælger mink? Lev med det. Hvor fanden har du fået dem fra? Er det ikke ulovligt? Har du lige været ude at grave dem op, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Hvad fanden er det, du har gang i? Hvor meget tjener du på det skam her? 50 milliarder kroner. Og så ryger de penge tilbage i statskassen, eller hvad? Nej. Det sker ikke på min vagt. Okay. Hvad skal de så bruges til? Gammeldansk og smøger. Jeg magter ikke det her, mand. Farvel. Jeg har røget for 35.000 kroner. Det er imponerende.